Hallihallo og en helt frisk rom. Så er vi efter den nye patch, og vi er på en af de nye kort, som hedder Shadow Temple, i stedet for vores elskede Lost Temple. Og det helt nye, det er, at de her øer, som der var ude i siden, det er nu blevet til Destructible Rocks udvidelser, hvor der er Destructible Rocks, som man skal smadre for at komme op til den i stedet for. Og i det røde hjørne i dag har vi TNT Master, som er begyndt at spille Terran, og han er den ringeste Terran, I nogensinde kommer til at se. Lad os se, om han er endnu ringere end det blå hjørne, hvor vi har Fnil, som garanteret ikke har lavet andet i hele hans liv end at spille Terran. Vi er et sted i Gold League. Jeg tror, Fnil, han er ligger nummer 3 i en Gold League med omkring 3.000 point. Og vores danske ven TNT Master, a.k.a. mig selv, han er en Zerg-spiller på omkring 800 point. Så han spiller lidt for lidt, og han er først lige skiftet til Terran, fordi han var så træt af at spille Zerg mod Zerg. Man møder Zerg hele tiden i Gold League. Jeg ved ikke hvorfor, men nu prøver vi at skifte til Terran og se, hvordan det går. Så lige sidst før det her spil, der havde jeg faktisk lige fået slag af to Zerg, fordi jeg er rigtig god til at spille Zerg mod Terran, men når jeg selv er Terran... Nej! Så tager jeg ret meget, og det gør ondt, og det er smerteligt, og der er benlings over det hele, og smeltninger med marines, og seektangs, og nej, alt dør. Det gør ondt. Men lad os se, hvordan det her det går. Jeg har kigget på kortet og alt muligt, holdt øje med, hvor man egentlig kunne spawne henne, så det er stadig et 4-player map. Man kan starte herover, og der hvor vi starter fra hinanden, det er faktisk det længste, som man kan starte fra hinanden, og her kan man selvfølgelig også starte næsten ligesom samme positioner som det gamle Lost Temple. Nu bare på Shadow Temple, der er kun et Salnaga Tower herinde i midten, ikke to, og der er ikke de her klipper eller forhøjninger, som der plejede at være. Der er imellem baserne, hvor er det nu der, og der er også noget buske træværk, som man kan holde lidt øje med, og måske sætte TC tanks heroppe. Hvis nu man starter der, og ens modstander ligger der, så kunne det nok være smart at smide en 5-6 seedtans der. Så hvis han prøver at løbe den her vej ind, så får han røven fuld af kanonkugler. Og det er ikke altid det mest behagelige for en herre at få det. Men jeg har ikke fundet ham endnu, tror jeg. Har jeg? Nej! Jeg vælger selvfølgelig at spejle hans base som noget af det sidste. Og jeg tror endda, jeg har sat min... Hvis vi er til at gå op i basen, så den vælger bare at vende om her, ja, den kan ikke finde ud af at løbe op. Fordi han har blokeret helt af, det har jeg ikke gjort, fordi det synes jeg ikke var nødvendigt, når det nu er en Terran-spiller. Så synes jeg, det er lidt fesen at blokere sig selv inden, det synes jeg absolut ingen grund til. Men jeg har hørt i et af de andre commentates, jeg ser jo meget Husky og HD Starcraft og sådan noget, at det eneste, eller nej, det er Danai, der siger det faktisk, at altid Terran vs. Terran, så bygger de Banshees. Der kommer altid Banshees. Og bingo, min modstander vælger at gå Banshees. Og jeg havde sådan set gjort op med mig selv, skulle jeg møde en Terran, så det eneste, jeg ikke vil bygge, det er Sea Tanks og Banshees. Fordi, hvorfor bygge Banshees? Det forstår jeg ikke. Jeg vil hellere have Vikings. Så jeg går Vikings og Marines. Og jeg regner sådan set med, at han kommer med Banshees, fordi så vil jeg være klar med mine fine Vikings til at skyde dem ned. Og nu fandt jeg ham godt nok, så jeg vælger at sende to Marines ud, bare for at se, hvad kommer der frem for at beskytte det her. Om der er nogle Marines eller et eller andet. Bare for lige at få lidt information. Det kunne jo være, der kom Banshee ud og begyndte at skyde på mine Marines, man ved aldrig. Det er altid smart lige at finde ud af, hvad din modstander har. Og så lige gøre det der, som jeg lige gjorde. Løb herud. Og så ind, og så op ad rampen. For hvis du løber lige forbi her, hvis der står en sea tank eller noget, så når du ikke engang halvvejs op ad rampen, før dine marines, de er smadret til atomer. Og nu står han sådan lidt, hvad skal han gøre? Han har ingenting. Intet. Han har valgt intet at lave. Lige nu har han kun SUVs og en mule. Og nu begynder han så at lave to marines og en Hellion. Og det siger mig sådan set, han går nok Banshees. Han bygger nok noget luft, fordi han har ikke brugt det der til noget som helst. Han har sådan set bare kun bygget de bygninger, fordi han skulle bygge dem. Og nu opdager jeg så, at der faktisk ikke er noget, der angriber mine, så jeg begynder at skyde på de her SUVs. Og det kan jeg så ikke
husker jeg at skyde tilbage igen? Nej, det husker jeg TNT ikke, fordi TNT han er en fucking noob. Skyd nu for de SCVs. Nej, det kan jeg på TNT ikke finde ud af. Men i mellemtiden, der er TNT begyndt at lave Vikings. Og hans factory flyver bare rundt, som om den ikke ved, hvad den skal gøre af sig selv. Den kan godt bruges til noget fornuftigt. Men han er da ret god til at bruge sine minuals. Ja, undskyld, jeg taler om mig selv i tredje person, men det føles bare ikke til mig, fordi han, ham er TNT, han spiller decideret ringen. Enkel Viking til, og der, jeg har bygget missile tools, fordi jeg går meget, meget ud fra, at der kommer Banshees, når han absolut intet havde, selvom han prøver at gemme her bag basen. Jeg har ikke set det, men jeg går meget stærkt ud fra det. Hvis han skulle vælge at lave et drop med Team of Waters eller sådan noget, så ville jeg tabe det her spil lige med det samme. Og han udvider også. Det er faktisk en ret god udvidelse. Det er nok ikke lige der, man vil tjekke først. Du har stadig din naturlige udvidelse herude, selvfølgelig. Vi begge to har. Der kommer de første to Banshees, og han har vist ikke Cloak. Nej, det har han ikke researchet endnu. Og nu går han ind bag basen. Og TNT vælger selvfølgelig at sætte sine Vikings herud, fordi der gør de jo absolut ingen nytte. Han har dog et missile-tivet derinde. Skyd! Yay! Det vidste bare, yay, der kom Banshees! Bang, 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 det er Banshees, det er Banshees! Jeg valgte sådan set at sende mine Vikings herud af den simple årsag. Jeg vil helst ikke have, at han skulle se dem. Han må gerne tro, at jeg lavede medivacs eller noget, hvis han scannede herinde midt i basen. Men han vælger at fortsætte med at lave Banshees, selvom han nu godt er klar over, at jeg har en rimelig stor her Vikings. Og min plan nu, det er sådan set at sende dem herover, og så ned forbi. Og så ned i hans base, og så lande dem her omkring, så de kan gøre noget skade. Fordi sidst jeg var inde i hans base, der havde han absolut intet til at forsvare med. Så, og Vikings, de kan altså godt gøre rimelig meget skade nede på landjorden. Og whoop-de-doo. Så ser jeg TNT lige en udvidelse der. Og på et tidspunkt, så vælger jeg faktisk at se på mit minimap. Så jeg, hvad var det? Tilbage igen. Øj, den kan vi da godt lige nakke undervejs, nu når vi er ved det. Og så, men desværre så har han allerede startet med at lave en, Planetary Fortress. Men hvis jeg nu er lidt heldig, kom så, så kan jeg nu nakke den, før den bliver færdig. Kom nu, det gør ondt. Ja, succes, haha. Du er godt nok, det meste er liv på halvdelen af min Viking, så jeg vælger at vende om igen. Og der var vist lige nogle flere Banshees. Ja. Af en eller anden årsag, så fortsætter han med at lave Banshees, og nu har han også været Cloak færdig til dem, selvom han udmærket godt er klar over, at jeg har missile turrets, så dem så han godt første gang, han fløj ind. Det her, det er et klassisk eksempel på tunnelsyn. Han har lavet en taktik til at starte med, det er, at han vil vinde med Banshees. Uanset om han så skal op imod 24 Vikings og 2000 missile turrets, så vil han vinde med Banshees. Og det er dumt, fordi han kan ikke vinde med Banshees, ikke imod Vikings. Og jeg selv siger, at jeg er en rigtig, rigtig ringe tavernspiller. Så hvad laver han? Hvorfor flyver du ind i det med 4 Banshees? Så var det altså noget smartere at lave nogle marine med waters, og så holde Banshee sammen med dem, når han nu har dem alligevel. Nå ja, forresten. Jeg tog også lige 4 Vikings herned, og så landede jeg i basen, og så rage-quittede han. Altså, jeg elsker Vikings. Men det der spil, som jeg gik ud på at vise jer, det er både det her nye kort, som jeg synes er meget fint. Men det der tunnelsyn i et spil, du har lagt en strategi, men prøv lige at tænke dig om det nu er smart at lave 8 Banshees, hvis din modstander har 10 Vikings og missile turret i hans base. Det er måske ikke det mest optimale taktik, så prøv lige at gentænke det igen. Hej.